nogle rigtig, rigtig vigtige mål for min næste gæst. Det er nemlig målene på Sara Christensens mini-crosser, og de er helt afgørende for, hvad hun kan foretage sig i løbet af dagen. I weekenden betød målene desværre, at hun ikke kunne komme ind på handicaptoilettet, da hun var på et nyt madmarked sammen med sin veninde. Velkommen til Sara og til dig, veninden Sofie. Sara, allerførst, du lider af sklerose. Hvor afhængig er du af din crosser her? 100%. Jeg bruger den hele tiden, når jeg er ude. Jeg kan ikke komme rundt uden den, for jeg kan ikke bare sætte mig i en almindelig kørestol, for jeg har simpelthen ikke kræfterne i hænderne til at køre rundt. Så jeg er meget afhængig af min crosser. Og lad os så se det, der skete for jer to i weekenden. Allermest for dig selvfølgelig, da du skulle på toilettet på det her madmarked, for det gik ikke så godt for jer. Vi kan se videoen her. Prøv at fortælle sig, hvad der sker. Altså, først kan jeg ikke selv åbne døren, så det er Sofie, der åbner døren. Og så drejer vi ind på at komme ind på det flotte, store badeværelse, de har lavet. Ja. Men de har bare sat en væg plus en dør. Så vinkel gør, du ikke kan komme ind? Vinkel gør, at jeg overhovedet ikke kan komme ind. Og så er det vist, fordi man sidder i en almindelig kørestol, man godt kan komme ind i det. Men jeg tror ikke, en almindelig kørestol kunne komme ind der. Og sidde der ikke kunne komme på toilettet, fordi du sidder i den der scooter. Ja. Hvordan følte du det? Altså, nu er jeg så heldig, så jeg kan rejse mig lidt op. Men jeg synes, det er et stort problem, at vi i Danmark siger, at vi er så gode til at få handicappet til at komme rundt, og der er så mange faciliteter, hvor vi kan komme ind. Men det kan man i virkeligheden. Og du kunne ikke være kommet derind uden hjælp? Nej, men jeg kom slet ikke derind. Nej. Sofie, du var som sagt sammen med Sara, og efter det, I oplevede her på madmarkedet, så lavede du et opslag på Facebook, fordi du var på godt gammeldags vred. Hvordan oplevede du den her situation? Jamen, forskellen på Sara og jeg er, at Sara, da hun blev handicappet, er nødt til at tage et valg om at være positiv omkring de nye udfordringer, som hun møder, og finde nye veje og løsninger, i stedet for at se begrænsninger. Ja, der bliver du vred. Det valg har jeg ikke taget af gode årsager, så jeg bliver skide vred. Og ovenikøbet har jeg kendt sig i så mange år, så jeg har set hende rask. Så for det første bare at opleve, at det er så svært for hende, de her ting, men ydermere, at det fungerer så dårligt, når det bør fungere. Det er nedværdigende for min veninde, og det gør ondt for mig. Og jeg skal lige sige også til jer derhjemme, vi har fat i det madmarked, I besøgte, og projektleder Christian Kofod fra Westmarket, som det hedder, han siger følgende: vi har konstateret, at toilettet ikke lever op til de krav, vi har stillet om størrelse på blandt andet døråbningen, og har bedt vores totalentreprenør om at udbrede den mangel. Vi har støttet os op af Dansk Handicapforbunds huskeliste. Indtil det er udbedret, har vi opsat information om, at man som handicappet kan kontakte vores vagtpersonale, som kan hjælpe med adgang til et handicaptoilet, der normalt er forbeholdt personalet. Dette opfylder alle kravene. Så langt, så godt, Sara, men de her udfordringer er jo desværre hverdag for dig. Ja. Hvad er det typisk for nogle problemer, der kommer ud fra? Altså, det er hovedsageligt, at folk siger, ja, det kan man sagtens, og så kommer man til en restaurant, der måske har nogle trin, hvor man skal ind, og hvis jeg sidder i den her, så kan jeg jo ikke komme ind. Eller så har de handicapadgang til fysioterapeut, fordi der er en elevator. Men man skal lige åbne en dør, og jeg kommer jo aldrig til at åbne en almindelig dør. Det kan jeg jo ligesom ikke, fordi der er alt muligt foran mig. Så det sker for dig tit og ofte? Det sker tit, ja. Vi har faktisk for at vise det i dag været ude sammen med vores reporter, Camilla Pihl. Hun så jer to med ud for at vise nogle af de daglige udfordringer, du kommer ud for, Sara. Ja. Hej, Sara. Hej. Du skal vise mig nogle af dine daglige udfordringer, og den første starter faktisk allerede her. Kan du ikke lige prøve at vise mig, hvad det er? Jeg skal jo ud på en anden måde, end hvad andre gør. Jeg skal ud bagved. Skal vi ikke bare gå ind og se på det? Jo. Du har også nogle udfordringer, når du er ude at handle. Ja. Hvad kan det være? Det er mere at nå ting på de øverste hylder. Fordi jeg kan jo ikke nå noget som helst. Og så min hånd er dårlig, så jeg skal herover nå. Men jeg kan ikke nå den der på øverste hylde, så jeg skal op og stå, og så have fat i det. Men samtidig med, så skal jeg jo også holde min balance, så jeg ikke falder, for der er jo ikke nogen, der kan løfte mig op her. En af dine udfordringer, når du er ude og købe tøj for eksempel, det er prøverummene. Hvorfor er det en udfordring for dig? De er enormt små, og så er det svært at komme rundt inde i prøverummet, hvis jeg endelig kommer ind i det. Og så taburetten, som der er pænt sat derind, den er lavere end hvad jeg... Altså, jeg kan godt komme ned på den, men jeg kommer aldrig op igen. Altså, du sidder jo og smiler, og din veninde siger også, at du altid er positiv, men det virker nogle gange næsten ydmygende, det du kommer ud fra. Det er det også. Ja. Men så må man køre væk eller gøre et eller andet.
Sofie, når I skal lave ting sammen, og I har været veninder i 20 år, I to, hvor meget tænker du på Saras handicap, når I skal lave noget sammen? Jeg tænker rigtig meget, og jeg tænker slet ikke nok. Fordi at jeg tror, jeg ved rigtig meget. Og før man sætter sig i en crosser eller i en kørestol, så ved man faktisk ikke, hvad det kræver. Så selvom jeg selv føler, at jeg har overvejet, hvad der end der kunne være udfordringer det sted, vi skal besøge, så har jeg det ikke nok. Men når vi ser de situationer, som vi lige har set i klippet her, hvor I er ude at køre i dag, der er det nødvendigt meget ofte, at du skal hjælpe simpelthen, så Sara kan få sine ting. Altså, Sara har skabt sådan en tilværelse, hvor hun kan klare sig selv. Men hvis jeg er med ude, så er det da klart, så er det da nemmere, at jeg gør det. Og det er jo et kæmpe interessekonflikt for både Sara og jeg, fordi jeg er ikke Saras hjælper. Jeg er Saras veninde. Jeg vil hjælpe hende til hver en tid, men Sara er selvstændig og vil gerne klare sig selv. Men er der ikke mange ting, Sara, som du ikke kan komme med til simpelthen? Altså en ting er, at du kan få hjælp til at komme ud og købe ind, og forhåbentlig også komme på toilettet, når det er nødvendigt. Men mange ting, hvor du kan sige, her kan jeg bare ikke være med. Jo. Ja. Altså, jeg kommer aldrig op til Anne-Sophie, fordi hun bor på første, tredje, anden. Og jeg kommer jo aldrig op af de trapper. Og der er nogle steder, hvor der er trapper, så kan jeg jo bare ikke komme ind. Får du dårlig samvittighed? Jeg ved også, Sofie, at du kunne ikke have Sara med til din fødselsdag, din 18-års fødselsdag, heller ikke til din studenterfest. Det gør jeg helt sindssygt. Ja. Og i realiteten så har jeg jo ikke noget dårlig samvittighed over. Men Sara har været i mit liv i 20 år, og jeg vil sindssygt gerne have hende med til både studenterfester og fødselsdag, og det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi at der ikke er faciliteterne til det. København er en gammel by med en masse gamle bygninger, og der er ikke nogen restriktioner om, at de skal have handicapfaciliteter. Og de nybyggerier, der bliver lavet, der har du risikoen, som vi havde på Westmarket, hvor at det ikke er lavet godt nok. Så det at leje et lokale for mig, som jeg kan betale, det findes nærmest ikke. Sara, hvad kan man gøre for at lette din hverdag, så du får mulighed for at gøre alt det samme, som vi andre kan? Jeg tænker, at arkitekterne måske skal jo, som du sagde, prøve at sidde i en kørestol i en uge og prøve at se, når de tegner ting. Prøv for eksempel sådan noget som badeværelser igen. Altså det er tit, at spejle bliver sat, sådan, så jeg kan se herfra og op efter. Mm-hmm. Fordi man står og monterer det, så man står op og skal kigge sig i spejlet, men man tænker bare ikke, at den person, der skal kigge ind i spejlet, sidder ned. Hvad så med den reaktion, du får fra folk? For hvis jeg stod i et supermarked med dig nu, så vil jeg sige, skal jeg køre over og hjælpe dig, eller gå over og hjælpe dig, eller hvad? Det er folk rigtig, rigtig gode til. Er det det? Ja. Og altså, jeg med den dame, der har opdaget, at jeg kørte ud af min bil og hjalp mig hele vejen igennem Rema 1000. Og de er jo rigtig, rigtig søde. Men der er så også de mennesker, der bare står og glor, hvor man bare tænker, så er du bare glor, imens jeg kæmper op til den der vare eller et eller andet, ikke? Opfordringen er givet videre til os alle sammen om at hjælpe bedre og holde lidt mere øje. Tusind tak, fordi I kom, både Sara og Sofie. Og nu skal vi have allerseneste nyt fra dig, Natasha. Og i aften fortsætter vi vores serie om, hvordan SKAT forsøger at inddrive gæld. I aften handler det om, hvordan SKAT skruer bissen på over for små skyld.